Ja. Skal vi give dem noget at spise ved det vindue her? Ja, det vil jeg gerne. Det vil være fint. Vi tager det her ved det vindue her. Så er en spisebillet på alle, som gives med, så de bare kan komme ind. Hold op. Ja, der var mange, ikke? Vi havde lidt uheld, fordi der var elefanter oppe på landstævnpladsen. En elefant? Der var elefanter. Nå. Og så der er deroppe, og de blev pisse bange for elefanterne. Og elefanterne gik fuldstændig amok, da de så hesten, så vi måtte lige omvej. Nå. Vi behøver ikke bakker. Jeg har pakket en masse poser til jer. Ja, fedt. Ja, jeg troede bare, vi holdt derovre, men skidt med dem. Vi tager den bare. Skynd os. Ja. Nå, hold da op. Så rider vi bare rundt, så holder vi med poserne, inden vi begynder at spise, så bliver vi lige taget nogle billeder. Tak. Kom. Bare tage en pose. I får en pose her, og så kommer I over efter mig. Hvad er det der? Det er gulerødder. Det er gulerødder. Vi skal have gulerødder. Gulerødder.